No. Hej mor. Jeg synes, det er så fantastisk, at det de voksne hundene kan vite hvem som hører til her, Ja. hvem som kommer til vedkommende. Ja, Og de kan huske, at de folka de var. ja, det kan de. Nå, Ja. det er din mor så jo. Daisy, jeg tror ikke, der er noget i mere. Nej. Jeg tror det ikke, nej, det kan du se. Ja. Det var ikke lang tid, du gad det. Nej. Og siger hun så. Og du er stadigvæk min valg. Nu skal jeg nok lige se, om du skal gøres ren. Ja. Eller hvad? Ja. Hvor er det kært. Nå, han er sød. Hvad tager jo? Han er sød. Hvad? Er det din lille valg? Ja, han er sød. Han er sød, ja. Ja, du leder ham. Ja, du leder ham nu. Jeg kan godt se det. Kan jeg lige lære noget her, eller hvad? Det er så spændende. Ja. Ja, hvor går han hen? Ja, vil du lige holde øje med ham? Ja, du skal ikke gå væk, du skal blive her. Ja, du skal blive her, siger mor. Ja. Så. Nej, tak. Det er simpelthen for varmt.